Og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Herobrine Mancher. Ja. Det eventyret begynder. Ja. Så den skal lige loade en verden, på grund af at den er ret stor, den her verden. Ja, og som I kan se, vi har dobbelt liv. Ja. Så ja, det her kommer til at blive sjovt. Åh, Magnus, hvor er du? Magnus? Ja. Nej! Herobrine deltager nu i spillet. Åh, oh, nej. Magnus, hvor er du? Hey, Magnus! Jeg er ikke stikker. Nej, træsvær. Kom. Åh, oh, jeg drømme. Det er jeg virkelig også. Skal vi have en? Ej, hørte du ikke en zombie? Jo, ja. Kom, Magnus, ja. Forstå. Okay, træk den. Hjælp mig. Ja. Wow. Okay, vi skal have det, der er svært. Hvad der? Det var sgu det nemt. Nå, skal vi prøve at kigge ind i det her hus? Ja. Husk luk døren, så der ikke kommer nogen zombie. What? Hvad? Kig i ham her! Prøv at gå ind i ham der. What? Ham har vi sgu da ikke råd til. Hvordan får man dem der penge? Så kigger jeg i hende. Okay, jeg synes, jeg kigger. Ja. What the heck? Jeg mangler én! Ej, jeg køber mad. Tror jeg ikke også, jeg skal gøre det? Køb mad. Nu har jeg mad, drenge. Ej, mine sko er lavet, hvis det går. I dag, der skal vi ud og lave noget rigtig sjovt. Og til sidst, der kommer vi til at få sådan noget sygt armor, som vi kan se her. Så kommer vi til at få noget virkelig sygt armor. Ja. Det får I slet ikke lov til at se. Sådan. Så ja, lad os bare glæde jer. Shake that ass. Magnus, kom nu. Ej, hvor må du sige? Magnus, prøv at se, hvad jeg fik. 3 guld!
Uden øjer? Ja, jeg dræbte en ret god zombie. Og så fik jeg 3 stykker guld. Og ved du hvad jeg kan bruge dem på? Nej. Det kan jeg bruge faktisk på det her. Bam, boom, bam. Ej, det var for sjovt. Jeg er lige gav det. Jeg kaster dem lige et eller andet sted. Ja. Hvordan er det synes, hvis man har det ofte. Og næsten til jul. Okay, Magnus, jeg fandt faktisk ret noget sygt med. Jo, kom. Nej, Magnus, kom ind. Kom ind. Hvorfor? Kom. Okay, så prøv at kigge i den her kiste. Det er meget bedre at svære. Ja, det er svært. Ja, man. Skal jeg tage noget sådan? Nej, nej, bare tage et. Okay. Så vi kommer nok til at få nogle bedre svære på det spørgsmål. Ja, og så kan vi trække en enderman, så. Ja. Jeg har allerede en enderpøl! Skal vi også trække en enderman? Åh, drenge! Så du ham der! Magnus, Magnus, Magnus! Ja. Hjælp mig! Okay. Magnus, vi er for stærke! Ja. Magnus, hjælp mig! Ja, det gør jeg. Jeg har nakket den lige. Magnus, begge to går efter mig! Hvor skal du få liv? Ja, jeg har ikke så meget liv! Hjælp mig! Ja. Ja. Mand, jeg overlevede heldigvis. Okay, vi skal lige vente til, at jeg har fået meget liv. Ja. Men. Jeg skal op i træet. Ulig, så er det også. Mere af det. Så spiller det her. Ja. Hej, Magnus! Hej. Okay, jeg tror, jeg er fint nok i nu. Ja, jeg vil sige, at jeg er det. Du har 38 i uge. 38? Ja. Så meget mere. Kom. Ja, jeg skal ikke. Magnus! Det! Jeg kan se det. Dumme skelet, mand. Der er et hus, der er lige. Hvad er du? Stop, skelet. Jeg har to liv. Kom tilbage, Magnus. Jeg har to liv. Ja. Løb, Magnus. Jeg har to liv. Nej, nu har jeg mere. Det er godt. Nu har jeg ikke. Hvorfor skal vi rykke ind i huset? Nej. Magnus, der er nogle ting derovre. Der er jo mange kister. Vi skal derind. Seriøst. Vi skal komme forbi den her. På en eller anden måde. Jeg har ikke. Ej, prøv at se mig, Magnus. Se min liv, altså. Nå ja. Så er de efter os. Jeg har et halvt liv! Jeg døde. Nu er jeg tilfreds. Wow. Så kom til Magnus, nu skal over til mig. Ja. Hvis du bliver ved at dø. Jeg ved. Først bliver jeg død. Så kom. Jeg er ikke herovre. Jeg er herovre, Magnus. Magnus! Ja. Jeg er her. Døg. Bare kom over til mig. Ja. Jeg vil prøve. Jeg hjælper. Wow. Jeg er ikke meget nødvendig. Rigtig skidt efter. Godt. Jeg tager lige den her på. Boom. Vi skal lige vente. Ja. Indtil. Du skal lige have et mere. Ja. Så tror jeg, vi er klar. Ja, vi er klar. Så bare have en beskidt. Ja. Nej, der gemmer sig et skelet. Bare ignorer det der skelet. Det der ingen kan se. Nej, det er sort. Magnus. Hvor er det mange? Kan du gå lige der? Ja, kan jeg også. Nej, jeg tød! Wow, gemmer. Der var et skelet lige ved siden af dig. Hvor er det? Kom, jeg er inde i huset. Hjælp. Magnus. Magnus! Jeg kan se dig. Prøv at se her! Den fandt jeg på jorden! På jorden? Kom. Ja. Jeg har lige nogle ting til dig. Magnus, jeg har nogle ting. Der er lige en jernhjelm. Ja, jeg bare lige her. Jernhjelm. Kom her. Du skal bare Nej, så ikke Ja. Hvad så?
Selber. Oh no. Oh, das war nicht schön. Das ist ein Zombie, ja. Dumme Zombie. Gott. Oh. Kacka. Ich die Schande. Måske kan man mixe dem sammen. Det ved jeg ikke, om man kan. Hvor lang tid var videoen endelig? Det ved jeg ikke. Det er lidt brusigt. Ja. Okay, da. Tag den lige op. Nej, okay, det der skal vi ikke gøre. Vi skal lige se, hvor lang tid videoen har taget.